Og cykelskur. Skole indgangen. Så går vi rundt her på specialskolens skolegård. Der har vi noget tandklinik over og parkeringsplads, hvor bilerne holder. Og skraldespandafdeling. Tandklinik derovre. Og så er der indgang der også. Og så er der klasselokaler, træværksted inde og kontor. Og så går vi så videre opad her. Går op ad vores vej her. Op ad vejen. Op ad specialskolens vej. Så har vi 25A. Og så noget skibsværk. Og de vinduer kan være i. Her må vi også. Og nu skal vi se specialskolens skilt, som er her. Som I kan få lov at se.